This is a Slaughter production. It's me, Christopher. Assalamu alaikum. It's Cameron. Yeah. Tell it dansk. Let's begin it was podcast. Stop! Jeg vil nu. Generelt det der med sådan der at sige, man er anderledes for andre. Du ved mig, jeg er ikke som de andre piger. Oh yeah. Jeg er ikke som de andre drenge, du ved, det var... Jo, du er. Bra, mand. Du er ikke speciel. Du ikke er. Du gik ud af gymnasiet med et snit på 2. Og nu er du med på et reality show. Ja, bravo. Good job, big man. Good job. Ja, også når folk introducerer dem selv, så sådan... Altså, ja, som vi snakker om før, sådan... Jamen, jeg er ikke ligesom de andre piger, fordi jeg er sådan en rigtig drengepige, og jeg er ikke til det der pigedrama, du ved, sådan... Bro, du var sådan... Det værd, jeg er ikke de får det til ligesom om, de er det ene procent i verden, der er sådan der... Og det synes kan man også bare kode ned til, at de er friendzone. Jeg tror også bare, at folk er begyndt at tro, de er meget mere specielle, end de er. Ja. Og det er, altså sådan... Jeg vil sige, at jeg er begyndt at forstå, at jeg er egentlig sådan... Jeg er bare en statistik. Det er ordentligt trist, men det var sådan... det lyder virkelig. Du er bare en statistik, bro. Det er hvad du er. Du er bare en anden person, der... Altså de eneste, som sådan, måske er different, det er jo måske sådan Jeff Bezos eller sådan noget. Fordi han kan leve så anderledes end os andre, men alligevel ikke, fordi han er jo stadig menneske, har stadig følelser. Dit dat. Ja. Altså, forstå mig ret. Han skal jo stadig have sex for at få børn. Det er jo ikke, fordi han bare... Fordi han er rig, han nu kan producere børn ud af en maskine eller et eller andet, du ved. Altså. Fordi at, altså Travis Scott, mange vil jo nok sige, han er jo mere speciel, men det er jo kun på et baggrund, og det er fame, ikke? Altså fordi at, ellers som du siger, er hun jo ligesom alle os andre. Men jeg elsker fucking, det er også derfor, når jeg ser reality tv, så er det ikke fordi jeg siger sådan, om det er fordi de er dumme og sådan noget, fordi det er de nødvendigvis ikke. De er bare... Ja, det havde jeg også. De er bare... Når folk finder på sådan undskyldninger for sådan at gøre et eller andet, sådan, ja. der vil jeg så gå reality, fordi det griner, hvor dumme de er, selvom de så der og sådan følger med hver eneste aften. What are you? Ja. Men det jeg også synes der er sjovt, det er hvordan at som du selv siger, det vi kommer ind på, hvordan at alle folk tror, at de lige pludselig er specielle. Og også folk der er sådan noget, jamen altså, jeg elsker fest og familie, og så tænker man bare sådan, jeg kan vide mig, altså, jeg hader fest og familie. Jeg kan egentlig bare godt lide at sidde i et rum og kigge ind i væggen, og aldrig snakke med, eller, jeg elsker at være sammen med folk, og sådan, jeg er rigtig socialt menneske. Altså, du ved, det der introduktion, det er så noget mere uinteressant, ikke også? Men det er bare sådan ting, alle bruger sådan, så hvad kan du godt lide at lave? Være sammen med mine venner. Altså sådan, okay. Hvor tør kan man være, bro? Please, 2 meters. du er alt for aktiv, don't come close to me. Nej, men det er sjovt, fordi det var sådan... Men jeg ved ikke engang, fordi hvis nogen spørger mig lige nu, hvad laver du? Altså, det er det eneste, jeg sådan laver. Lektier, og så... Gymnasiet lyder bare overhovedet ikke så, måske er det også fordi der er corona nu, men det er overhovedet ikke lige så sådan vildt og sådan poppen, som folk får det til sådan der og lige... Men det er sikkert heller ikke det, de forventer af svar, at du siger sådan, om jeg går ud og skydive og sådan mandag og tirsdag. Det er også det der hvor vi kan hate på den ene side, men vi kan sagtens også hate på dem, der, du ved, når de får sådan lidt der spørgsmål. Ja, men du ved, så hver mandag jeg tror 3 og 7, så tager jeg lige ned i fitness, og så læser jeg skønlitteratur og lytter til Shakespeare kl. 9, lige før jeg går i seng, og du ved, altså. Jamen, jeg skal virkelig have, altså det er lidt out of context, men jeg skal virkelig have sådan en trøje, hvor der står sådan noget, work hard, sleep well, and live long. Det kunne jeg virkelig, virkelig godt tænke mig. Nej, mener du det? Nej. Okay, godt, fordi den slags trøjer, ikke også? Bro, når jeg sådan, okay, nu har jeg så ikke fitness mere, men da jeg tog ned i fitness, der var ikke noget mere demotiverende, end at se this brother, der kommer med den her trøje, sleep, eat, repeat. Og så sådan en boks ved siden af med bluestreger i, så check. Og så kommer jeg ned. Jeg er jo sådan lidt, jeg er jo skinny guy, jeg kommer. Jeg er ikke nogen alfa dernede, for det er ikke mit space at spille stort der. Så jeg kommer ned, hej, er du snart færdig med dit sæt? Og står bare der, du ved, har 130 på hver side, sin kanyler i armene, du ved. Det er ude af bare billedet. Og bare, altså, råber. Altså, står det der, ligesom Islands landshold, det der,
For hver gang jeg tager et rep. Jeg prøver bare at komme ned og, du ved, sådan bænke mine 10 kilo, ikke også? Men du ved, han har taget hele rack. Han har faktisk en teststang oveni, og sin baby ved siden af, du ved, sin smadretøs lige ved siden af. Han begynder også lige at løfte ind, du ved, råber derinde. Når han er færdig, smider stangen ned på jorden, og så går han der med sin arm, der er 2 meter ude fra hans lats, for den er så stor. Altså, for mig er der ikke noget mere demotiverende end at se på sådan en person. Ja. Fordi, ikke nok med, at du bare er dobbelt så stor som mig, og bare sådan ejer hele stedet, ikke også? Så sådan, du skræmmer mig. Jeg bliver oprigtigt bange, bro. Det er jo nogle kvinder, der synes, det er meget sexet, ikke? Det er så sjovt. Jeg håber, jeg kan slå. Sexy. Nå, men ærligt, jeg synes, det er sjovt sådan noget. Jeg aldrig kunne... Nu er jeg heller ikke til mænd, men jeg har aldrig kunnet se, hvorfor det skulle være attractive at være altså, større end en bil. Ja, okay. Jamen, altså, nogle af de her brothers, altså, det er større end en cykel i hvert fald. Ja. Det er jo skørt, altså. Altså, at komme op på de 100 kilo, ikke også? Ej, det var måske... Man kan godt veje 100 kilo og stadigvæk ikke være, men du ved, altså, bare at være så stor. Det er aldrig noget, der... Men jeg tror, det er den der følelse af, at det er ikke nok, det jeg har opnået nu. Jeg skal blive endnu større, fordi det tror jeg måske, jo længere du kommer ind i gamet, jo mere vil du gerne udvikle dig, ikke? Men det jeg ikke forstår, det er, altså nu træner jeg jo selv, ikke? Jeg gør det så mere stille og roligt det, men jeg synes det er lækkert det der med at føle, at der ligesom er en udvikling i dig hele tiden, ikke? Det der med, gå videre med bliver sådan, min arm bliver sådan, du er et par millimeter større i dag, eller sådan noget, ikke? Ja. Så kommer man hjem, og så... Jeg synes faktisk, det blev rimelig meget større, end det var i går, altså. Og så kommer en svar og siger, hvad så er pivskid, eller? Okay. What are you saying? Nå, det er så rigtigt, altså... Det er vel bare the grind for ligesom at, du ved, komme et sted hen med det, men jeg føler også, jeg vil aldrig kunne give så meget liv i at skulle, at have en fed krop, altså sådan der. Fordi det er sådan, jeg føler aldrig nu, at man kommer nogen steder hen med det for det første. Jeg er typen, der bare har den samme body type hele tiden. Det er ret stramt. Især når min styrketræner gerne vil blive stor, så er det bare sådan lidt demotiverende, altså du ved, kommer sportsspejlet. Så den ene dag er du skinny, og så den anden dag er du pludselig faktisk blevet mere skinny, fordi så har du ikke spist nok eller sådan noget. Ja, det er faktisk virkelig meget kosten, der også. Det er så og det er ret irriterende, fordi at det er ikke selvom du måske vil spise et kilo kød hver dag, så er det par på sådan, ej, lige dag er det vegedag, hvor det er sådan noget, så der er salathoved med kefir på. Nej, men det er fuldstændig. Det der var alt for personligt. Det var også ja, men hvad hedder det? Men det jeg synes der er det er at folk der træner, det er som om at de også føler at de virkelig er verden, fordi de træner. Fordi der er virkelig mange der træner, og 2, altså ja, det er fedt at du er dedikeret til noget. Men hvad vil du gøre så snart du stopper med at træne? Så det er ikke fordi, altså lad os sige, hvis du lærer et instrument eller lærer en sport, så vil du altid kunne, i hvert fald, måske ikke lige så godt, men du vil godt kunne det her resten af dit liv. Og sådan, det kan være, at din søn siger, wow, hvordan er du så god til basket eller sådan noget. Så siger du skulle bare høre min dreng, min barndom var ikke lidt. Ja. Men sådan nogen, der træner, altså hvis I stopper, det er selvfølgelig lettere at træne op igen. Og det er også, jeg synes, jeg har så respekt for folk, der træner og er dedikeret til det. Men jeg synes det der med, at folk føler, at de er sådan verden, fordi de træner, det er sådan ret cringe. Men jeg kan heller ikke, altså, jo, jeg kan jo selvfølgelig ikke sige, at jeg ikke respekterer det, men jeg synes også bare, der er nogen, hvor det er sådan, det er deres liv, bro. Ja, og det er det, der er, fordi... Det er sådan lidt trist i mine øjne. Fordi det er mange timer at brænde af på noget, der ikke kommer til at sætte præg resten af dit liv. Ja, det er så trivial også. Altså, det er bare sådan, det burde jo bare være en hobby frem for noget, medmindre du selvfølgelig så kan tjene på det, eller whatever. Ja, selvfølgelig. Så det... Men altså, det er jo ikke det er jo bare noget, man burde gøre, bare for ligesom at holde sig i form, så du ligesom kan være sund. Selvfølgelig, hvis du er mere ambitiøs end det, så gør dine ting, men at det sådan er hele dit liv, bro. Ja. Altså, der er mange out there, der, du ved, det hver eneste dag, alt hvad de gør, altså har noget at gøre med, kan altid trækkes tilbage til min træning. Og du ved, raw, og de snakker ikke om andet, bro. Jamen, det ja. Oh my god. Ja, jeg vil egentlig gerne have noget slik sammen med jer, men du ved, det er ikke så godt for min træning, du ved, sådan noget. Ja, og folk der er sådan, hvor meget bænkede du så? Jamen, jeg bænkede sådan et eller andet antal. Så lad os sige, jeg bænkede 80, ikke? Og så siger man, nå, jeg bænker 81. I did not ask you. I did not ask you. Altså, er det mindste sådan, fint nok, du ikke lige vil have noget slik med mig og sådan noget der. Men lad være med at
spørge ind til min træning, hvis den bare er for at vende tilbage til din træning. Ja, det er sådan. Don't do that. Men don't please don't do that. Ja, altså også, hvis du spørger nogen sådan noget, hey, skal vi lige grab en burger eller sådan noget, så ja, men, nej, ikke en burger, det er måske mange, der træner, men lad os, skal vi en is eller et eller andet. Jamen, du ved, min træning passer ikke så godt, sådan, du kunne bare sagt nej, ikke? Hvor skal jeg høre din livshistorie om, at da du var sådan noget 12, begyndte du at træne, og du kunne virkelig ikke stoppe derfra. Ja. Sådan, altså. Og du ved, is, det var sådan, og du ved, så prøvede de sådan at komme ind på alle mulige farver, sådan, ja, kolesterolen i isen, og det var ikke godt for biceps, så det var for meget, det er for alt for meget. Men jeg føler også, det er sådan en ting, det er også et problem, jeg har. Det er altså snart, jeg begynder på noget nyt, ikke også? Skal vide det. Alle skal vide det. Altså sådan hobby og sådan noget. Og det bliver bare sådan, ja, generelt, og du ved, og det er så dumt, fordi jeg ved, at jeg gør det til at starte med. Til at starte med, altså sådan mega hype omkring det. Så går det en uge, så er det en dead ting alligevel. Så det var sådan, altså... Ja, det er svært, og det kan godt være svært at holde på de der... Men så der er big ups dem, der selvfølgelig er out der træner, og ikke er... Det er ikke, og ikke er kødhoved. Folk, der men please bare lad være med at være sådan en kødhoved. Kødhoved, der bare... Hvor hele dit liv revolver din træning. Ja. De fedeste er jo dem, der træner og har det godt med det, og gør det, fordi de ved det er sundt, og så ikke snakker om det. Altså ikke sådan, du ved, lige sådan, når de skal sådan købe noget, så det der røg min fitnesskort lige ned på gulvet, lad mig lige samle det op. Er der nogen? Nej, det er mit. Så lige løfter lidt med det. Det er mit. Undskyld, det er... Hvis jeg mister det, jeg ved ikke, altså, nu går jeg derinde 5 gange om ugen, så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre uden fitness. Altså, bare chill. Men jeg løber jo alligevel også ture, så jeg vil også bare kunne gøre det. Så det vil jeg egentlig også bare kunne gøre. Men var der nogen, der sagde 60? Nå, det er sjovt, for jeg kan bænke 100 kilo, altså, du ikke... men nogen er virkelig mere sådan... Altså, det er jo selvfølgelig en kæmpe overdrivelse, ikke? Men stadig... Men lad os gå væk fra det, inden folk begynder at tro, at vi sådan har et eller andet personligt mod træning, for det har vi jo ikke. Altså. Nej. Træning er jo selvfølgelig godt. Det er jo mere kulturen bag det. Det er det. Og det er mange ting, der er sådan... Men sådan er hele jogkulturen, for at være helt ærlig. Også bare folk, der dyrker sport, sådan, altså fodbold, basket, whatever. Generelt den jogkultur. Den der man ser i de der high school film med bøllen, der også dyrker sport, du ved, var sådan, jo. Og så har han sin blondine. Er det sådan der i USA, du har været der? Jeg har faktisk, ja. Så USA, ikke også? Det var sjovt. Jeg var i New York, eller Long Island. Og der var jeg med min efterskole i Hjemly, hvor vi fik lov at besøge nogle skoler. Og det jeg var allermest i chok over, det var hvor meget det resemblede sådan der high school film. Ja. Det var især, jeg glemmer det aldrig, jeg går ind i kantinen, det første jeg ser er nogle drenge, der spiller på en Nintendo Switch. Med briller, den ene er tyk, og du ved, altså der kommer næsten snot ud af næsen. Yo Bobby, you got the new Mario Kart? Altså det var lidt, altså det var så skørt. Og sådan, du ved, så var det cool kids, det var sådan, og det var så klamt, det var sådan en flok 14-årige, der var sådan, yo, did you hear Jennifer sucked Brandon's dick last night? Yo bro, you for real? Du ved, det var sådan noget. Det var sådan der, jeg står der i chok. Okay? Ja. Så du havde det cool kids table, du havde nørderne, du havde dogsene, som også var nogle af de der cool kids, og det var bare, det var bare vildt. Det var vildt. Men det også var sygt, hvor meget sådan amerikansk kultur bare er sådan i vores hjerner, du ved. Jeg ved ikke, hvor meget, altså sådan, du ved, noget jeg var så i chok over, det var, at de spurgte, jeg stod og nød en Lil Baby sang, ikke også? Ja. Og sådan, bro, you know Lil Baby? Altså, de ved ikke engang, hvor store de er. De ved ikke, at USA bare sådan, altså hele verden, altså jeg ved godt, at vi står, jeg ved godt, at de allerede er, hvad skal man sige, mega stolte, jeg er lige mega stolte af deres land, ikke også? Men nogle af de der kids, de vidste slet ikke, altså, hvor langt det rækker, du ved. Ja. Altså, hele vores barndom har jo pretty much bare været amerikanske serier, amerikanske kanaler, amerikanske legetøj, altså du ved. Det er faktisk sygt, hvor langt det hele rækker. Det er også især fordi, at USA er jo sådan et land, der virkelig i forhold til kultur og sådan, altså alle ved, altså USA, mange snakker engelsk, og den kultur og de ting, der bliver udrettet og sådan noget, kender mange til. Altså det er noget andet, hvis det var sådan Marokko, ikke, eller et eller andet sted, hvor der ikke har lige så meget indflydelse på resten af verden. Men det kunne også være, at i stedet for at sige sådan, little baby, nice, at man ligesom spørger, sådan så det virker som noget relevant, der er et mål ved, at han
nævner det, ikke? Sådan at du kan sige, yeah, I like him very much, and... Ja. Ej, men nu kan jeg sige, at vi kommer jo fra et lille lorteland der nordpå et eller andet. Men jeg kan godt forstå, hvis sådan, altså Danmark, det er jo alligevel sådan Jamen, et mikroland. Sikkert mange af de der ikke ved, hvad er. Jeg vil ved med, de tror, det er sådan bare... Narnia, det er jo altså. også bare, det er jo virkelig et småt land i forhold til USA, så jeg kan vel godt forstå dem. Ja. Jeg kan heller ikke forestille mig faktisk at være for sådan en der mega boss, level 100 boss, altså vi er jo level 1 crooks, de... But not in society, though. Ej, det er også bare sjovt, hvor meget vi hader dem. Haters gonna hate. Ja. No native energy, right? Kan vi lige snakke om... Ej, hvad fanden er det nu hende der? Hey! Look at me! Det var ret højt. Hvad hedder det? Kan vi lige snakke om, hvordan at der er ved at blive fundet en vaccine, og den måske snart... Relativt snart er klar. Det er en mærkelig opbygget sætning. Kan vi Ja. lige tale om, hvordan vi tror, at... Ej, det kan altså, det kan jo være hvad. Altså, der er nogen, der har lavet en vaccine, som nu søger en nødgodkendelse. For ligesom at blive godkendt, ikke også? For corona. Hvis vi nu siger, at den faktisk fungerer, ikke også? Jeg ved ikke engang, hvad kommer det... Altså sådan, så alle tager vaccinen. Jeg ved ikke engang, altså gør en vaccine bare, at man ikke kan få det, eller at man bare ikke får det lige så slemt, eller sådan. Men jeg tænker, det er jo primært mål, at du ikke skal have det. Eller at du ikke kan få corona, ikke? Ligesom, altså vaccineret mod det på den måde. Men hvis den er 50-60, det virker jo sådan lidt. Nej, undskyld, 50-60. Matematik er jo 60-40 eller 50-60. 50-50 eller 60-40. Hvis den er det, så tænker jeg, så er der vel stadig alligevel. Det ved jeg ikke. Men lad os også prøve at fokusere på, hvad vil der egentlig ske, hvis vi alle sammen blev vaccineret, og corona ligesom var væk. Hvordan tror du, at folk folk kommer til at drikke så meget? Ja. Jeg tror, hvis der kom, du ved, hospitalerne blev stoppet indlagt med coronapatienter. Bare sådan lever sprængningstilfælde, altså sådan der. Ej, når klubberne åbner op igen. Hvorfor har vi sådan en dårlig drikkekultur i Danmark? Ja, det er så trist. Men det er jo ikke engang stoppe folk nu. Men jeg tror ærligt bare ikke også. Jeg tror bare sådan, at folk kommer til at drikke. Fordi det var det, vi så første gang, de åbnede op igen efter lockdown. Ja. Altså folk begyndte bare... Ja, det er det. Så overvej, hvis skolen er helt væk, så... Altså. Det har vi snakket os om det i forhold til det der med cheat day. Det der, at du spiser mere, end du egentlig har lyst til, men fordi du ved, at i morgen kan... Eller fordi du ved, nu er det... Nu skal du indhente det gamle, ikke? Og det tror jeg kommer til at blive det samme. Nu er vi har mistet et år af vores ungdom. Nu skal vi bare få det tilbage ved at drikke. Ja, det tror jeg. Det ender med på hospitalet, så siger de sådan noget, hvad er hans blodtype? Jamen det er Carlsberg Pilsen, altså. Lad mig bare sige, my brother nede ved Tuborg og Carlsberg, de kommer til at være en del af den der 1%. Dumt, de kommer til at tjene peace. Ja. Er du syg i hovedet, man? Men altså, jeg ved ikke, skole, det kommer vel... Jeg ved ikke, altså sådan, det er ikke engang, jeg ved godt, at der er sådan restriktioner nu på skolen, ikke også? Men altså, det er jo ynkeligt at sige på, at der er jo ikke nogen, der følger den. Vores rektor, jeg ved ikke, om du så der oppe i caféen, var hun nødt til sådan at sige, hold afstand, gutter, og det der med, så hun har sådan en visir i hovedet, altså på hovedet, og hun er 1,40, så hun står og kigger op på de her 17-årige børn, og bare sådan, altså, de er pisselig glade med vi, altså. Så, jeg ved det ikke, og der, altså, social afstand, ikke også? Det er noget, jeg hører så tit, men det er jo aldrig blevet overholdt. Ja. Men jeg føler stadig, at man har sådan lidt et, jeg har i hvert fald i tankerne hver gang, jeg giver nogen hånd, for eksempel corona. Jeg har det i hvert fald altid i tanken. Jeg tror, vi bare lige skal vende os til det igen. Bare sådan, hey, det er cool nu. Vi kan godt kramme hinanden. Ja, det kommer til at blive akavet, fordi så ved man ikke om... jeg synes allerede, det var akavet at give hånd i start, fordi man ved ikke, om folk vil kramme eller give hånd, og det er jo også... Det er jo også let, fordi man indikerer, hvor godt man ligesom, hvor tryg man føler sig hos personen. Hvis man krammer, så er det jo sådan, men hvis du giver hånd, så er det sådan, der har jeg set det et par gange, hva'? Ja, det er godt, Mogens, ikke? Men det der med, når man skal give, for helvede, high five eller et eller andet, og så det bliver til kram eller sådan, og man prøver at lave sådan ingenting, og det var, det har udlagt det hele. Så prøv at tænke på nu, hvor folk er vant til at give hånden, og der er nogen, der kommer til at skulle brede deres arme ud sådan 2 meter og sådan, kom med og giv mig en krammer, ikke? Og så... Men jeg er klar. Jeg er klar for en vaccine. Jeg er så klar. Ja, det tror jeg, vi alle sammen. Fester igen. Jeez! Kom til at se mig ud på floorblad. Tror jeg kommer til at være, det er faktisk galt at tænke på. Tanken om, at vi bare sådan
Tyktens første dør alkohol for killing. Nej, men det jeg skal jo ikke selvfølgelig ikke drikke, men det var sådan tanken om, at jeg kan være til socialt arrangement igen. Ja, det er luksus. Det er jo sindssygt. Og det er ikke engang et år. Bro, det har ikke engang været et år. Det er så skørt at tænke på. Herhjemme. Altså, det har været snart været et år. Ikke engang. Det kommer sådan 5-6 måneder. April, Frank, marts, ikke? april, Nu synes maj, jeg lige, at juni, juli, august, september, oktober, november. Nå, okay. 8 måneder. Bob, ikke? Bare Bob, ikke? Bob. Tallet er relativt, ikke? Ja. Men altså... Det var virkelig ulækkert sagt. Ifølge Einsteins teori, så er tiden... Shush. Så... jeg er så på, altså sådan der. Men jeg tror også bare, at du ved... Fordi jeg arbejder med folk, der for eksempel er DJ's, ikke også? Mm. Og du ved... Hvor dropper den? Maui. Kan jeg ikke lige fortælle det til... Ja, Maui. Det er i hvert fald sådan... Det er et meget sted, ikke også? Så ham jeg altid tager over for, ham der har fuldtids, ikke også? Ja. Han har været DJ. Han er DJ. Men han kan selvfølgelig ikke være DJ nu, fordi der er jo ikke nogen, der holder fester. Og dem, der så holder fester, altså de her piratfester, de vil bare høre techno. I stedet for god musik. Ja. Så han er ikke DJ for dem. Men det, altså, det var sådan... Folk kan faktisk godt lave det, de vil igen. Man kan faktisk gøre noget, man har lyst til, i stedet for at blive tvunget til at skulle lave alt muligt andet, og blive restricted fra at... På et tidspunkt i løbet af den her sæson ville jeg gerne ud og se mine venner spille basket, og det kunne jeg ikke, fordi det må ikke være for mange i hallen, og det var sådan... Det var trist, altså. Jeg vil bare gerne være sammen med mine venner, forstår du? Ja. Det er sygt, hvordan det var, at jeg skulle påvirke det så meget. Men jeg er på. Jeg er på til bare at kunne... Jeg tror, de åbner alt med det samme. Ja. Med det samme. De der penge, de skal tjenes ind igen. Ja. Du ved, de skal... Klubberne raw. De temaer, de kommer til at holde, og... Det bliver nærmest mandag til fredag, mandag til søndag. Jeg tror, der kommer altså Black Friday bare med alt. Altså, det kan være, det er svært at booke tider hos restauranter og sådan noget. Og det er, ja, som du sagde, for eksempel det med Chile. Selvom man godt har kunnet være på restaurant, nu kan jeg være på restaurant uden mundbind. Ja. Så tror jeg skal på restaurant. Det bliver 100% sådan. Og altså... er der ikke også meget færre, der går i fitness nu, fordi at... Sikkert. På grund af... Sikkert. Du ved, man står... og så alle de der partikler bare bliver... Og så kan man bare mærke på den anden side der... jeg kunne lige mærke en kold brise, der kom ud af... Han har spist fisk, kærduft. Og lidt corona. Favorite dish, right? Ja. Ja, men jeg tror, det bliver super fedt. Altså... Men man skal også passe på med at tage glæderne på forskud, fordi hvis de så siger, nå, det var en fuser. Tilbage igen, dreng, ikke? Og så... jeg tror... Nej, hvis det skete, så tror jeg, der bliver dræbt nogle folk. Der bliver revolution, altså. Ja. Men det er også det, corona, det er ikke engang en corona-ting mere. Det er ikke så meget det. Nu er det bare sådan... Det er mere sådan politisk nu, føler jeg. Du ved, det er ikke så meget for at redde for corona. Nu er det bare sådan en ting om, at nu skal vi have mundbind for at have mundbind. Og... Nej, men ikke så meget det, at det hjælper. Det er ikke det, jeg prøver at sige. Men du ved, jeg mener for eksempel det, at hvis vi selv åbner op, ikke også? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare, men jeg føler bare, at hele sagen ender med at komme ud på noget, som det egentlig ikke er. Især hvis snart vi faktisk finder ud af, at det er en fuser, ikke også? Så selvom at der er corona derude, og det egentlig er farligt, så tror jeg, mange af folkene heller ikke vil gå tilbage til coronarestriktionerne igen. Bare fordi, at min frihed, og jeg har mine rettigheder, og du ved, sådan noget der. Ja, altså, jeg skal lige... Ja, jeg forstår ikke helt. Altså... Og det var det for i dag, Nej, men altså sådan... Hvis vi åbner op... Ja. Åbner helt op. Yes. Vaccine, whatever. Men vi finder ud af, at nogen bare giver folk øver og... Jamen, det tror jeg, det er omvendt. Vi finder først ud af, at det er en fuser, før man åbner op. Jeg tror, at... Okay, men hvis vi finder ud af det, og vi får at vide, at vi åbner op, psych! Not doing that anyway. Så tror jeg, at folk bliver sure. Jo, men jeg tror, og det er også, jeg tror bare, at folk bliver sure, hvis man finder ud af, at den der vaccine ikke er noget, der er rigtig brugbart. Så tror jeg alligevel også, fordi at... nu ved jeg heller ikke sådan overalt, hvad folk ligesom forventer fra den her vaccine. Altså, jeg forventer ligesom... Jeg har egentlig store forhåbninger, men samtidig hører jeg ikke folk sige... Hvad hedder det? Altså, du ved, jeg synes ikke, altså i forhold til, når
Trump versus Biden, der er hver gang dag, man kommer i skole, så er der sådan, Trump han er en idiot i dag igen, altså, du ved, det kan også bare være fordi, at folk ligesom, du ved, er blevet sådan lidt kold i røven overfor hele der corona. Ja, men ved det, altså, det er også lidt mærkeligt, vi har jo lige haft de der fremlæggelser, og der fandt vi ud af, at der er lige blevet brugt mindre end sådan 10 år på en vaccine, eller sådan noget der. Og jeg kan ikke huske, om det var noget... Var det 10 år? Jeg tror også, det var mindre. Jeg kan ikke huske, det kan godt være, det var bare noget... Var det 4 år? Var det 4 år? Jeg kan ikke huske, det var faktisk. Det var i hvert fald ret lang tid. Og så er det bare sygt, at man så bare kunne have... Ja, på mindre end et år, ikke? Jeg forstår godt, at det er en stresset situation, men... Ja. Det er ikke fordi, at AIDS-epidemien, hvad man nu skal kalde det, i 80'erne, eller hvornår det nu var. Det er jo ikke fordi, altså, det var vel også ret stresset, vil jeg tage med ind. Ja. Men måske, jeg ved ikke, om den har påvirket samfundet økonomisk på samme måde, eller hvad det var. Men hvis vi nu siger, at den faktisk ikke har det, ikke også? Ja. Hvorfor har man så ikke kunnet finde en vaccine så hurtigt? Altså, det viser også bare, at penge bare er alt sådan der. Fordi nu mister vi en masse penge, altså så giver vi liv, du ved. Ja, altså nu ved jeg ikke nok teknisk, men jeg tror også i forhold til, at altså, vi er i en nyere tid, vi har, eller hvornår var det den var? Hvornår var det den var? AIDS 80'erne. Jamen altså, vi jo har meget mere avanceret teknologi, ja, det er og så, som du siger, så påvirker den jo, altså det er virkelig, altså det er jo næsten pesten om igen, udover at nu er vi bare mere, den er ikke helt lige så farlig på den måde, ikke? Ja. Men jeg mener, den er lige så altså, udbredt, alle ved, altså du ved. Så jeg tror især, når det rammer økonomien så meget, så gør man også virkelig meget for at finde. Nu ved jeg til gengæld ikke om, altså, jeg føler ikke, jeg ved nok om selve det her emne til, at jeg vil kunne snakke nok om det. Jeg ved ikke, hvordan i forhold til det er, hvordan man finder en vaccine på den måde og sådan. Men jeg tror også, det er fint, vi slutter af nu. Outro. Salam alaikum. Yes. Og vi slukker, man.